Spider-Man and his amazing friends, Iceman and Firestar. Spider-Man and his amazing friends. The Transformers, more than meets the eye. Autobots wage their battle to destroy the evil forces of the Decepticons. The Transformers, robots in disguise. The Transformers, more than meets the eye. The Transformers. Masked crusaders working overtime, fighting crime, secret raiders who will neutralize soon as they arrive. The Soundtrack is gonna lead the mission, and Spectrum's got such supervision. Masked is the mighty power that can save the day. No one knows what lies behind their mad charades. Always riding on Venom's trail. Come see the laser rays. Fight away. Hej Joe, vil du have en ansjos? De er for salte til mig. De smager som et af dine mislykkede eksperimenter. Du skulle se mit sidste nye. Jeg er ved at dyrke en sjælden blå alge, som jeg fandt et sted, hvor der ikke gror andre planter. Det er sikkert, fordi den spiste alle dem, der var. Jeg har hørt, at den næsten er lige så grådig som den leopardalge, jeg har. Varmer man den lidt op, angriber den rent faktisk alt organisk stof. Wow! Kan du forestille dig, hvad der ville ske, hvis vi krydsede dine blå algeceller med mine hvide leopardceller? Sagtens. Vi vil få en blå plante, som skifter sine pletter. Hvad sker der? Laboratoriet! Du godeste! Et metalhåndtag fra en skuffe. Hey! Hvad er der blevet af træbordet og reolerne? Vi må hellere underrette Malcolm. Pow! Der røg din sidste jæger, T-Bob. Heldigt skud. T-Bob, hvordan kan det være, at alle mine sejre er heldige skud, men dine er skud fra en mesterskytte? Fordi robotter ikke kan lave menneskelige fejl. Bortset fra dig. Husk lige, det var mig, der byggede dig. Så er det jo derfor, du kan slå mig. Jeg må være programmeret til at tabe. Lad dig være med at være sådan en dårlig taber. Hvad? Det er utroligt. Alle luftmålingseksperimenterne blev destrueret. Hver eneste en, og ikke kun forårsaget af eksplosionen. Der er sket noget mærkeligt her. Nu er det derude og forårsager forfærdelige ødelæggelser. Matt, det er mit ansvar. Du gav mig ansvaret for laboratoriet, og skynd jer at komme, inden myndighederne og hele verden opdager det. Hej I tre. Hvad vil I sige til at komme med på en spændende rejse til Afrika? Det lyder herligt.
Far, skal vi hen på laboratoriet for at se, hvad der egentlig er sket? Vi deler os. Jeg tager hen på laboratoriet. T-Bob og du skal på observation i det patruljerede område omkring hotellet. Observation? Observere hvad? Hvad der end er at observere? Elefanter, strudse. Måske får I også en gnu at se. En gnu? Hvad er en gnu? Den er skæg, du. Toodaloo. Jeg har ikke været så morsom i årevis. Sådan her fandt vi det efter eksplosionen. Hvor er alle bordene? Bænkene? Stolene? Væk. Forsvundet. Vi aner ikke hvorhen. Faktisk synes alt organisk at være forsvundet. Det er rigtigt. En eller anden kraft. Faktisk noget temmelig stort åd træplankerne i gulvet og fortsatte den vej. Hvad er der bag døren? Det er teknikernes kafeteria. Det er det samme her. Hvad er det? Det ligner en ansjos. Jep, og det er det også. Tingen, hvad det end er, kan ikke lide ansjoser. Og det kan jeg faktisk godt forstå. Bare vent til Alex hører, der er gnuer herude. Nej, du fortæller vel ikke flere gnu-vittigheder? Jeg vil aldrig mere fortælle toodaloo-vittigheder. Øj, hvor er de her franske kartofler salte? Så lad være at spise dem. Du bliver bare tørstig. Lad os tage de billeder og se at komme tilbage. Tilbage? Ikke endnu. Der er en sø her. Der var det rigtigt for dyrene at se. Kom nu, Rax. Hvad er der at være bange for? Jeg kan bare ikke lide det. At smule ulovligt elfenben ud af Afrika. Så glem det. Vi forsvinder med det samme. Vil du smide en formue af elfenben væk? Det er småpenge i forhold til det, jeg var fat i. Jeg har lige fået et tip fra en laboratorietekniker på bjerget Kilimanjaro om, at der er noget stort i gære. Noget dræbende, som spiser alt levende. Hvad er det? Ingen har set det. Og jeg vil ikke være den første. Selvfølgelig ved du det, Rax. Værdien af det monster på bjerget er helt utroligt. Når vi kontrollerer det, kan vi afpresse alle lande i hele verden for millioner. Ellers slipper vi det løs. Det er ikke svært at spore den forbandede tinges, vel? Den efterlader jo et enormt spor. Det bliver større. Det ser ud, som om den vokser hele tiden. Det er utroligt. Den tingest må storme vildt omkring. Hvordan skal vi komme igennem det her? Alt det vildnis. Bare rolig. Mask. Spektrum, laser, start. Vi må være ved at nærme os, Alex. Sporet er helt frisk. Og det er blåt. Det er blåt og enormt. Protoplasma. Det er, hvad det er. Blå protoplasma. Ved eksplosionen har de blå algeceller blandet med de hvide leopardceller åbenbart skabt en ny form for liv. Alex, det er på tide at samle tropperne. Satellitforbindelse. Matt Tracker kalder Mass Computer. Vælg de bedste agenter til at bekæmpe dødelig ny form for liv i Østafrika. Alex er allerede valgt ud. Anbefalet personale. Hondo McLean. Ekspert i Afrikas geografi og våbenekspert. Kodenavn. Natjævn. Valget er fuldendt.
Lad os holde hvil, jeg er træt. Du kan ikke se springvand, vel? Jeg sagde jo, du ville blive tørstig af de kartofler. Nå, der er en hel sø. Det er din spøj. Drikke det? Ad. Det er en saltsø. Det vand er mere salt end mine franske kartofler. Sagde jeg noget forkert? Noget må have forskrækket dem. Det her sted giver mig kuldegysninger. Okay, lad os tage tilbage. Jeg skulle alligevel have lyttet til dig. Den store T-Bob har altid ret. Jeg tager lige et billede af dig, og så... Sikken et tidspunkt, dit kredsløb bliver overbelastet på. Hvad? Bag ved mig? Vi så, hvad der skete, Scott. Spring ind i tordenhøen. Vi skal nok få T-Bob ud. Spektrumlaser, start! Det duer ikke. Det eneste, der sker, er, at monstret æder laserstrålerne og bliver endnu større. Affyr sidekanonerne! Den fornyer sig selv. Utroligt. Og bliver større for hver sekund. T-Bob kommer aldrig tilbage. Jeg kan se det. Det er et bjerg af slimet blå protoplasma. Det spiser alt på sin vej. Det er kun os, der er så dumme. Opsøg dit monster. Hold op med at brokke dig, Rex. Vi er heldige, at vi får det for os selv herude, så vi Det er noget, du tror. Mask er her. Rex, du og Dagger går over på den anden side af den tingest. Den er så stor, man ikke vil kunne se her. Så forsvinder vi. Tag det roligt, ingen panik. Og lad være med at spille smart. Der er ingen indgang, ingen svage punkter, jeg er bange for. Andre forslag? Ja. Jeg må se at få fjernet tordenhøen. Alex, vi mødes på den anden side af den tingest. Med andre ord, der hvor halen ender. Jeg er der næsten allerede. Far, se! T-Bob, er du okay? Ja, lidt klistret, men okay. T-Bob! Rør ham ikke, Scott. Han er dækket af det blå slim. Det æder sig gennem alt. Ja, jeg håber, jeg gav den tingest ondt i maven. Det gjorde ikke ondt på T-Bob, for han er lavet af metal. Slimet angriber kun dyr og plantemateriale. Jamen, så kan vide, hvorfor den ikke tog de franske kartofler. Kartofler er planter. Ja, sikkert et kredsen protoplasma. Kan ikke lide ansjoser, kan ikke lide franske kartofler. Jeg kan nu godt forstå det med ansjoserne. Jamen, begge substanserne var levende væv. Hvorfor blev de sparet? Hvad findes der i begge substanser som... Salt. Den kan ikke lide salt. Selvfølgelig! Salt trækker vandet ud af protoplasma.
Få den til at tørre ind. Mask op der ikke. Få så fat i de prøver. Det her er fjollet. Med de her siv på føler jeg mig som en hula-hula-danser. Det er den eneste måde, vi kan få slimet til at bide på dig igen, Tip-Op. Parat? Nej, men lad os få det overstået. Husk, vent til du er nær bunden, før du forlænger dine arme og ben. Bunden er nået med det her job, hvis du spørger mig. Hvad finder den irriterende mask nu på? De idioter, de forsøger at destruere mit blå kæledyr. Hvis jeg ikke stopper den, kan jeg risikere, at de destruerer det, før Rax og Dagger får fat i de prøver. Okay, Mask. Du har selv bedt om det. Godt, Matt. Han er helt inde i monsteret, så længe det bare bliver her ved søen. Hvad er det? Venom! Mask! Switchblade! Wow! Venom! Åh nej! Den tinge styrer lige mod dårdyret! Hondo! Sikke en måde at se Afrika på. Jeg går ud fra, at det er bunden. Nå, så prøver vi det gamle teleskoptrik. Nu sender jeg radiosignalet. Det er signalet. Hiv ham op. Lad os ikke håbe, at vægten får kablet til at briste. Hvis det sker, er der intet, der kan standse det monster. Løb så med dig! Matt, se der! Rax og Dagger forsøger at tage prøver af slimet. Hondo, glem med ham. Fang Rax og Dagger. De er så godt som fanget. Lad os komme væk. Okay, slip den. Idioter, de tror, de har destrueret det hele. De får så en stor blå overraskelse. Det er næsten slut med benzinen. Bliver nødt til at lade Mayhem slippe væk i denne omgang.
Men den her detektor vil føre os til ham senere. T-Bob! Hey! Du klarede det, T-Bob! Ja, det gjorde jeg vist. Rax og Dagger slap væk. Så har de det blå slim. Det er min skyld. Nej, det havde ikke noget med dig at gøre, T-Bob. Rax, Dagger. Detektoren. De destruerede det blå slim. Hvor meget fik I? Intet. Jeg var bange for at få noget af det på hånden. Jeg havde ikke lyst til at leve resten af livet med én hånd. Desuden regnede jeg med, at Dagger fik nok. Mig? Jeg troede, du tog det. Hvad? Det var som syg satan og helvede. Jeg er straks tilbage, far. Jeg tager ud til tømmerflåden midt ude i søen. Okay, bare husk, at det begynder at blive dybt, lige så snart du har passeret den. Tag mig med, hvis der nu skulle opstå problemer. God idé, drenge. I skal holde sammen. Ja, selvom 2 sammen ikke er alle sammen, så er det godt at holde sammen. Besynderligt fund, Jennings. Det er sikkert bragt hertil af arabiske købmænd længe efter faraonernes regeringstid. Det er mærkeligt. Ja, det ved jeg. Nej, ikke skarabæen. Vandstanden i brønden, den falder. Forbandelsen! Soloma kommer! Soloma! Soloma! Gatcha, stop! Hvor skal I hen? Det er Soloma. Han er vred over, at vi har forurenet hans jord. Han vil tilintetgøre os alle. Lad være med at være latterlig, Gatcha. Wiggert, lys ned i passet. Hvor køretøjer er væk? Se der, T-Bob! Næsehorn! Er du stadig sur over, at du ikke fik dit protoservice eftersyn? Ja, jeg ville overhovedet ikke have været forkølet, hvis du bare havde gjort, hvad du skulle. Du kan ikke blive forkølet. Du er en robot. Forkølet? Når fejlforbindelsesenheden ryger alt det andet også. Det er denne vej. Det var heldigt, du ikke var dernede, T-Bob. Vi havde nok ikke været i stand til at finde dig. De behøver i det mindste ikke flere service-eftersyn. Er der nogen, der har et lomterklæde? Hvad er der galt? Løber næsen? Utætte batterier. Blæseenhed. Start! Nu forstår jeg, hvorfor arbejderne ikke vil komme tilbage. De er alle sammen overtroiske. De bliver ved med at råbe om Soloma. Soloma? Er det ikke navnet på det her pas? Jo vist, og det er også navnet på den gamle gud, som siges at bo i disse klipper. Men faktisk er det bare overtroisk sludder. Ja, det er det. Jeg er sikker på, at du har en idé om, hvad der skete. Der var ingen stærk blæst. Ingen jordrystelser. Vi undersøgte det. Men en ting. Vandstanden i floden og i brønden ved lejren faldt pludselig lige før det hele skete. Det er stadig temmelig lavt. Og her er en særhed til Trackers arkæologiske projekts analer. Aldrig tidligere er der blevet fundet en genstand af denne art så langt sydpå på det afrikanske kontinent. Den ser egyptisk ud. Ja, det gør den. Jo, den ser mystisk ud. Den ligner en kakerlak. Dette fund kan bidrage til at understøtte beviset for teorien om den forsvundne stamme fra Egypten. Det er bare et savn. Til og med et dumt et. Det hele er meget fascinerende.
Men desværre har vi en plan, vi skal overholde på denne udgravning. Jeg vil have, at I tager tilbage til Nairobi, udskifter jeres udstyr og ansætter nye arbejdere. Med det samme, herr Tracker. Hvad mener du? Jeg ved ikke endnu, Matt. Det er meget mærkeligt. Hvem var den forsvundne stamme, Alex? Det siges om den forsvundne stamme fra Egypten, at de havde rigets dygtigste bygmestre. De samlede en fantastisk formue og forlod Nilbassinet. Drog sydpå for at grundlægge et nyt og stort kongedømme. Siden hørte man aldrig fra dem. Wow! Havde de skatte? Ja, de største i verden. Alex, lad os kigge på det her sted op fra luften. Okay. Okay, nu starter vi vores søgen efter den forsvundne stammes skat. Åh, nej! Jeg tror, jeg har fået feber. Sikken en hypokonter. Tag 2 aspiriner og ring i morgen tidlig. Du forstår det ikke, når enheden i forbindelsesledet bliver overophedet. Øj, du har det slemt. Nå, men sæt dig op der og hold udkig efter far. Jeg skal finde en skat. Sikke en ven. Jeg er ligeglad med min forkølelse. Da han var forkølet, var det en anden historie. T-Bob, lav noget hønsekødsuppe. Hent flere tæpper. Tænk, hvis jeg havde spillet mine kort rigtigt. Kunne jeg have været en brødrester? Nej, du vil gøre alt for at få medlidenhed. Vil du ikke? Hey, hvem slukkede lyset? Det er interessant. Vandstanden er steget. Hvad er det? Det ligner en rende. Den var faktisk usynlig fra jorden. Derovre. Kan du se, hvad det er? Det er... Du vil ikke tro på det her, Matt. Det ligner dele fra ødelagte køretøjer. Men hvordan er de kommet over på den modsatte side af passet? T-Bob, er du okay? Nej, jeg har det fint. Og tænd dine lys. Jeg burde ligge på hospitalet, og du bruger mig som en maskine. Ja, kan du se noget? Kun en sort tunnel, som ingen ville finde på at gå ind i. Hold ud, jeg kommer ned. Nej, vent. Bare få mig ud herfra. Scott, Scott. Du er forkølet. Hvad laver du dog nede i vandet? Hvad er det? Wow, det er større end astronomen. Tipper op. Lys derovre igen. Jeg tror, at det her bliver efterladt af den forsvundne stamme. Vi ender med at blive en del af den forsvundne stamme, hvis vi ikke forsvinder herfra. Ikke endnu. Få lyset til at skinne over søen. Det må være vejen til skatten. Det er Zuluma. Han er efter os. Han må være meget vred. Lad os komme ud. Hej, Zuluma. Vi løb den anden vej. Den eneste mulige forklaring er, at klippevæggene lukkede sammen og smadrede køretøjerne. Men vi ved begge, det er umuligt. Slynglerne er kommet tilbage. Se, hvad vi fandt. Jeg vil vædde på, at den er efterladt af den forsvundne stamme. Vi så også Zuluma. Det var utroligt. Der var lys og en eksplosion i en enorm underjordisk sø. Hvor har I fundet den her? Vi var nede i brønden. T-Bob faldt ned, og jeg blev nødt til at gå ned og redde ham. Sagde jeg ikke, at det var strengt forbudt at gå dernede? Må jeg lige se det kabel? Hvad er det? Bremsekabel for en motorcykel. Fabrikantens stempelmærke er det samme som Venom bruger. Rax's eksplosioner i en underjordisk sø. Knust og spredte rester af lastbilerne. Randen i passet og ustadige vandstande.
Hvad betyder det alt sammen? Det lyder som om Soluma lyser fra Mayhem. Forbindelsen med hovedkvarteret er sikret. Hastesag af første grad. Giv mig det bedste hold til operation under vandet og i ørkenen. Gloria Baker, ekspert i militære anliggender, specialist i undervandsfartøjer. Brad Turner, motorcyklist og helikopterpilot. Ekspert på begge områder. Specialist i flymanøvrer. Godkendt. Sammenkald mobilbevæbnet kommando til omgående transport til Afrika. Den anden side af den underjordiske sø er lige i nærheden. De her egyptere byggede altid hemmelige indgange til deres templer. Måske kan vi få øje på en. Kortet førte os til dette kontrolpunkt, så resten må være her omkring. Nå, men jeg går ikke ned i det hul igen. Jeg har allerede ødelagt et bremsekabel. Der er alligevel ikke andet dernede end klipper, vand, jord og småkryb. Det er den perfekte slankekur for dig, Rax. Jeg synes, det ligner et barn og en omvandrende skraldespand. Din idiot! Det lyder som et jordskælv. Der er dit svar. Hvor er Scott? Hjælp, Scott! Jeg bliver mast! Den Soluma er en ondskabsfuld nødknækker. Se, der er indgangen. Tænd din lys, T-Bob. God idé. Ellers kan vi ikke se noget. Wow! T-Bob, vi har fundet skatten. Nu kan vi få alt det, vi har gået og drømt om. Pragtfuldt. Men kan det få os ud herfra? Det forklarer de knuste køretøjer. Mayhem er altså involveret, men hvorfor? Og hvor er Scott og T-Bob? Vi bliver nødt til at undersøge den fjerneste ende af passet. Vi må reagere hurtigt. Dagger, Vanessa, I må derud med det samme. Blok den væk fra passet, så langt væk som muligt. Hvorfor virker den ikke nu? Tåbe, vandstanden er ikke rigtig endnu. Se så kom væk herfra, inden du ødelægger den. Jeg går ud fra, at jeg skal hjælpe dig med at hente skatten. Glem det. Jeg gør det alene. Hvad mener du? Du kunne ikke have klaret den operation uden mig. Det var mig, der risikerede livet ved at sprænge vandpassagen fri, så denne tingest fungerer rigtigt. Jeg har noget, du bedre kan lide. Nå, hvad er så det? Det er kompliceret arbejde, men jeg tror, du kan klare det. Du bliver her og skubber håndtaget, når jeg siger til. Måske de har lavet det til en slags fordybning i klipperne. Jeg kan stadig ikke forstå det med vandet. Nu ryger naboskabet. Hvis der er noget, jeg ikke kan lide, så er det snigskytter. Mayhem, vandstanden er normal igen. Sig til, når du er klar. Jeg er klar. Nu!
Den åbner sig! Løb, Tibop! Ja! Matt, det er Mayhem. Det er det eneste mulige sted, hvor Scott og Tibop kan være. Og her kommer kavaleriet! Noget imod, at jeg overtager hende her. Værsgo, men hun danser dårligt. Nå, jeg skal nok få hende til at danse efter min pibe. Det er Mayhem. Ip! Så er der om at komme væk. Vi klarer det ikke. Ikke os, men jeg vil. Overtage styringen. Spektrum, start svævestrålerne. Jeg har fundet det. Kong Salomons skat. Savnet om den forsvundne stamme fra Egypten var sand. Og det hele er mit. Spektrum infrarød. Start. Det er far. Hey, pas lige på, hvor du affører den ting. Got you! Forsvind. Det er min skat. Svævestråler start. Mayhem, hvorfor vælger du ikke nogen på din egen størrelse? Med glæde. Start strålekaster. Idiot. Jeg er i fælden. Det er bare et spørgsmål om tid. Start strålekaster. Er I okay, dreng? Sfinksen ramler ned over Mayhem. Løb! Den underjordiske sø er der bagved. Vi bliver nødt til at komme ud herfra. Rats, åbn døren. Det hele styrter sammen. Jeg har fået nok af det her. Kom nu! En anden dag, en anden skat. Scott, hold fast i Tibop. Nu ryger din dyrebare skat. Nej! Det er altid mig, der skal redde dig. Det skal du få betalt, Mask. Brad, hent Matt. Propellerne er skadet. Jeg kan kun tage 2, Matt. Tag den. Jeg svæver ned. Spektrum. Masken virker ikke. Den taber energien. Hey, det er ikke i stedet at dykke, Mads. Mayhem sagde, det var kong Salomons skat. Salomon? Soloma? Selvfølgelig! Den forsvundne stamme fra Egypten skabte savnet og byggede passet for at beskytte kong Salomons skat. Nu forstår jeg.
Og på en eller anden måde konstruerede de vandværket for at bevæge den massive sten, som lukkede passet. For evigt. Al den rigdom. Og jeg fik ingenting. Vil du have den her, Scott? Ja! Du får den efter mit eftersyn. Og jeg har et hemmeligt sted, jeg kan gemme det. Skal du lave dit eget skattekammer? Vi skal altså huske at slukke for alle maskinerne, når vi forlader huset. Sikke et held. Ja, at din far ikke opdagede det. Nej, hvad nu hvis det her var en ovn eller et varmt strygejern? Hver af dem kunne nemt starte en farlig brand. Du ved nok, hvad der så kunne ske. Ja, vi kunne ende som franske kartofler. T-Bob, jeg vil ønske, der var andet at lave, end at bare se på nogle får for klippet sit hår. Skalperet vil jeg hellere kalde det. Ja, det er en dårlig dag for os begge. Jamen Scott, lykke kommer ikke bare af ønsken, men af at gøre noget. Jeg tror ikke på alt det pjat om lykken, Patty. Det gør jeg. Desuden betyder det uheld ikke at tro på det. Nå, men jeg vil altså have noget sjov. Lykke eller ikke lykke. Kig engang på disse planer, Patty. Den nye fabrik bliver virkelig spændende. Uld, tekstiler, alt. Ja, det ser flot ud. Hele byen er da taknemmelig. Med den nye fårerace, du har udviklet, kan vi klippe fårene dobbelt så tit. Og mange indbyggere som mig her vil nu få arbejde. Hey, det er sjovt! Undskyld, Patty. Men jeg må hellere hjælpe Scott, inden han bliver flået. Tak, far. Det var tæt på. Det er du ret i. Scott har brug for noget øvelse. Det er ærgerligt, du ikke er et får, T-Bob. Så vil jeg klippe dig. Ja, men det eneste, du vil få ud af det, er ståluld. Hvorfor går I to ikke ud og ser til resten af fårene sammen med Mike, inden I laver mere ballade? Du har ret, far. Det var faktisk en tæt barbering. Hey, Mike. Spiser de her får ikke andet end græs? Jeg kunne til enhver tid godt spise en osteburger. Ja, du kunne spise en osteburger hvert minut, hvis du kunne. Det er ved at blive sent. Det er på tide at... Nej, vent, se! Jeg har fundet et firkløver, ligesom Patty sagde, jeg ville. Jeg søgte lykken og fandt den. Det var ikke det, han mente. Du skal søge din egen lykke, ikke dyrke den. For nu af vil der kun være den irske lykke tilbage til os. Gad vide, om din ven har ret. Se. Det har ikke været uvejr. Hvor kom regnbuen fra? Det ved jeg ikke, Mike. Men jeg tager ved på, at der er en krukke med guld for enden af den. Lad os finde det. Kan du pludselig føle lykken, Scott? Denne form for lykke er anderledes. Den Ja, det ved jeg. Den vokser på dig. Pas på, T-Bob, at du ikke går for langt ud. I er langt ude, hvis I tror, I kan finde guld her. Ja, han har ret, knægt. Det er på tide, vi tager tilbage. Der er ikke noget her. Kom nu. Jeg ved helt sikkert, der er guld i de her klipper. Og jeg har lige fundet en guldgruppe. Se! Ved alle trolde i verden, jeg tror ikke på, hvad jeg ser. Nå, men jeg gør. Min firkløver bragte os lykke. Du mener vores firkløver, T-Bob. Lad os fortælle far det. Scott, tror man på lykken, kommer lykken. Og så vi guldet. Ja, vi så regnbuen, men der var ikke noget guld. Jeg tror, de har set syner. Men vi så guldet, far. Og jeg ser ikke syner. Er I helt sikre på, at det var guld og ikke noget andet, som skinnede i solen? Det er rigtigt, at bakkerne tit spiller en et pus. Desuden vil de tro på alt, efter at de fandt firkløveret. Ja, det var et firkløver. Hvis de vil have mig undskyld, herr Tracker. Jeg skal ud og drive fårene sammen nu. Hvorfor lyver Mike? Vi så guldet. Er det ikke rigtigt, T-Bob?
Jo vist. Mike er fyldt med bluff og sludder, ligesom det slot Patty fortalte os om. Du mener Blarney-slottet, T-Bob. Skal vi ikke tage dig uden tur? Jeg mener stadig, det er noget sludder. Hvem sagde, det var sjovt at kysse Blarney-stenen? Faktisk skulle det gøre dig mere veltalende, Scott. Du ved nok smarte ord, som ingen forstår, men lærer som om de gør. Hej, lad mig prøve. Jeg vil gerne være veltalende. Du har brug for det. Deres værdifulde hjælp bringer mig i dyb taknemmelighedsgæld til dem. Nu, da jeg er blevet en velformuleret og veltalende ordets mester. Du er rigtig nok blevet en ordets mester, men ordet er D-U-M. Kom så, I to. Stop jeres ordkløveri, og lad os se resten af slottet. Historie har altid interesseret mig. Du bliver snart selv historie, T-Bob. Se alle de påskeliljer. Jeg synes at se en del ukrudt i haven. Nu begynder du at tale sund fornuft, T-Bob. Hvad i alverden skal de her for? Hvad de end skal, er de i hvert fald ikke ude at plukke firkløver. Kom! Jeg ville ønske, vi havde Tordenhøen i stedet for den her lejede bil. Fase 1 hastesag. Vælg de bedste agenter til mission i Irland. Nej! Hele familien og Tracker rykker til undsætning. Du har delvis ret, Scott, for I for jeres vedkommende skal blive i sikkerhed på gården. Julio Lopez. Beskæftigelse, fysiker, transportkodenavn, dragefly. Ekspertisen ligger i internationale missioner. Burns, beskæftigelse, arkitekt, transportkodenavn, ravn, amfibisk køretøj kan være vigtigt. Udvælgelsen godkendt. Sammenkald mobil bevæbnet kommando. Melder samtidig behovet for Tordenhø til den mission. Det passer, Mr. Mayhem. Jeg har set Brian Burrows skat med mine egne øjne. Hvem er denne Brian, hvad det nu var han hed? I mine ører lyder han mere som en tyv. Det er sikkert en af dine slægtninge, Rax. Hold kæft! Jeg vil høre mere om den her skat. Ifølge savnet efterlod kong Burrow en forsvundet krukke guld. Jeg fandt den nede ved klipperne, ligesom jeg fortalte. Nu har du fortalt det. Forsvind! Rax, Dagger, klargør køretøjerne. Vanessa, tjek udstyret. Vi tager afsted med det samme. Men hvad med min andel af skatten? Hvad får jeg? Dit liv. I slipper ikke godt fra det. Må troldenes 1000 trolddomspiles forbandelse gennembore jeres sorte hjerter, hvis I forstyrrer guldet, som er bevogtet af småfolket. Jeg vil ikke bryde mig om at blive spildt af de trolddomspile. Stop det sludder. Lad os hente skatten nu. Du og T-Bob bliver her. Jeg har nogle vigtige forretninger, jeg skal have ordnet. Opfør jer ordentligt, I to. Du skal ikke bekymre dig. Vi vil være så gode som guld. God idé, T-Bob. Vi leder efter guldet, så vi kan vise far, at vi virkelig så det. Hvad har jeg at frygte? Jeg er modig, tapper. Nå, jeg har jo stadig mit firkløver. Og ondt i maven. Vi tager gummiflåden hen til guldkrukken. Vi kan ikke synke den her. Det sagde de også om Titanic. Det her er farligt, Scott. Jeg forventer at sige et isbjerg hvert øjeblik. Vi kunne ikke komme hen til enden af regnbuen. Oppe og fra klippen. Det her, det er den eneste måde, vi kan komme ind på. Det eneste, jeg er interesseret i, er at komme ud af den her. Hey, hvad skete der med din smarte talemåde? Hvad mener du? Jeg taler da altid pænt. Nå, det synes du. T-Bob! Hvor er du? T-Bob! Jeg drukner!
Brug teleskopet til at forlænge dine ben. Det gør jeg også, men jeg rører ingenting, der er for dybt. Og for sent! Yeah! T-Bob, det er ikke tidspunktet at lave bobler på. Hvem i alverden sagde, at vand skulle være godt? Vent lige lidt. Jeg står på noget. Der ligger et gammelt vrag nedenunder. Du ender selv som en vrag, hvis vi ikke kommer herfra. Vi kan komme hen til den sten, hvis vi går på masten. Hold fast, Scott. Sikken vandgang. De her hjulspor kan med sikkerhed kun tilhøre en person. Venom. Uldfibre. Måske kan de afsløre noget. Jeg analyserer disse, når tordenhøen kommer. Mayhem skal hverken stikke mig uld eller blår i øjnene. Bare flåden ikke var revnet. Jeg har en idé. Kravl ombord, Scott. Wow! Nå, hvad synes du så? God idé, men hvorfor tænkte du ikke på det noget før? Du kritiserer mig jo altid. Jeg skulle have kaldt dig tigrabbe. Se, T-Bob. Der er regnbuen igen. Denne gang vil jeg have fat i guldkrukken. Guldet er ikke ægte. Det er bare en illusion. Du ved nok, hvad man siger. Det er ikke alt, der glimrer, der er guld. Du har ret, T-Bob. Og derovre kommer der noget fra. Lad os gå. Det er et spejl. En slags? Det er et prisme, som gennemspejler guldet. Ja, det er et guldet, vi så tidligere sammen med Mike. Ja, men det her så vi ikke. Wow, nu siger jeg det i hvert fald. Og jeg har ikke tænkt mig at lukke øjnene et sekund. Bare vi kunne få en prøve af det, så ville far tro på os. Det lyder som om vi får selskab. Her kommer et problem med forbogstavet V. Og ved at trække slider inde. Kom, vi må gemme os. Hey, se lige alt det guld. Forhyrden havde ret. Ej. Luk munden, Rax, inden der er en flagermus, som tror, det er en hule. Se de guldbar og guldmønter og guld. Luk munden. Dagger, så du ikke røber, du har kyllinghjerne. Og ind så det guld til mig. Din idiot, skatten er derinde. Spræng den ud derfra. Her er analysen af uldfibrene. Genstand bekræftet uldfibre. Resultatanalyse. Fibrene fra ny race af Triggerfor. Det er jo Smærs lille lam. Du har ret. Patty og Mike er de eneste, der har forbindelse med fårene. Lad os spørge dem ud. Jeg håbede på at få lidt af skatten selv. En forhyrte er tit så fattig, at det eneste, han har i sine lommer, er hænderne. For mig ser det ud, som om du er ligeglad med, hvordan du får fyldt de lommer. Guldet ville have været mit, men tyvene smed mig ud, efter jeg havde fortalt, hvor det var. Vedrørende det guld. Hvor kom det fra? Jeg selv en skoledreng kender savnet om Brian Boru. Kongen i det 11. århundrede, som satte en stor guldskat i en hemmelig hule i klipperne for at narre dem, som var ude efter hans jord og skat. En hver, som prøvede at trænge ind, fik deres både smadret på klipperne og blev fanget, når de prøvede at få fat i det. Så fortalte Scott og T-Bob altså sandheden.
I vil fortryde, hvis I tager derhen. Ligesom Mayhem og hans venner. 1000 trolddomspile bliver jeg set til fortjeneste. Hvor hen, mand? Følg regnbuen. Skyd igen, T-Bob! Hey, hvem gjorde det? Driver du den nu af igen? Flyt de klippestykker, nu! Jamen, det gjorde jeg også. Troldene flyttede dem tilbage. Jeg godtager ikke flere tomhjernede undskyldninger fra en tåbe. Se at komme tilbage til arbejdet. Du ved jo nok, hvad forhyrten sagde. Troldene passer på det her sted, og de kommer efter os med deres trolddomspile. Det er en tomhjernet idiot. Jeg skal give dig grund til at bekymre dig, hvis du ikke fortsætter med arbejdet. Der er regnbuen, og vinder man nok for enden af den. Mask! Til køretøjerne. Dagger, fortsæt sprængningen. Hey, det er far og holdet. Puha! I sidste øjeblik, ligesom kavaleriet. Jeg skyder på at gøre det bedre næste gang. Så er det tid for en svømmetur, Mask. Det her skal nok få Mayhem derhen, hvor jeg vil have ham. En underjordisk indgang. Følg den! Men hvad mener I? Gevinst ved første forsøg? Hey, vi har fundet Brian Burrows skat! Og der er ingen trolde i syne! Ti stille, din tomhjernede idiot. Vi læser så meget vi kan, og henter resten senere. Opgiver den tindåsepilot dog aldrig. Hop ind, Rax, før jeg skifter mening. Nej, der har vi Scott og T-Bob. Nu igen. Så vi Mayhem og Dagger, som læssede guldet. Du skulle have set, hvad vi gjorde ved dem. Dagger var overbevist om, at vi var trolde. Ja, det er ærgerligt, at troldene ikke virkelig er der for at passe på guldet. Måske er de der alligevel. Vent derinde. Det ville jeg ikke gøre, hvis jeg var dig. Jo, din imbecile idiot! Den trold! Det findes ikke. Fortsæt arbejdet. Må alle småfolkets vrede i Irland overgå jer, hvis I ikke bringer guldet tilbage? Fortsæt, din klodsede bandit. Trolddomspile! Vent, Dagger, jeg vil ud herfra. Hjælp! Vi ikke nok lade mig være! Gulliver, fuld kraft, fremad! Tak, Calhoun. Ved hjælp af din maske og laserpil fra Spektrum fik vi fordrevet Venom. Når vi nu taler om Irlands lykke, siden Brian Burrows skat blev fundet på Pattys ejendom, vil den blive brugt til at hjælpe med byggeriet af den nye uld- og tekstilfabrik. Da Mike hørte det, skammede han sig så meget, at han rejste fra landet. Ja, jeg er ked af det med Mike. Men med skatten og de nye forrace, Matt, bliver landsbyen velhavende igen. Ej, hvor er det utroligt skægt! Som du dog kan sige det, Scott. Det er helt utroligt. Ej, T-Bob, hvor tager det lang tid? De burger er jo ikke færdige endnu.
De er stadig lyserøde. Jeg ved, hvordan vi kan fremskynde det. Scott, du må aldrig putte brændstof på ild. Det kan eksplodere. Ja, du har ret, far. Prøv nu, Scott. Den er god. Godt gjort, T-Bob.